Halløj, folkens, og velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som lader Mr. Forsing, og whoop fucking whoop, jeg har fundet mere diamanter. Lad os se at komme i gang med det her Ticket Classic. Jeg fandt lige en 8 diamanter ned i min mine, som jeg har lagt derovre. Ja, så nu er vi simpelthen oppe på 12, og det vil sige, at vi har faktisk nok til at bygge en fucking quarry. Derudover, der går det skihamrende godt med den her recycler her. Det fungerer virkelig, virkelig, virkelig godt. Når der er sådan, at den er færdig med at lave det om til scrap, så putter jeg det over i generatoren her, og så har jeg altså nok af batteri eller af power simpelthen til sammen med de her tre, hvad det hedder, solar panels. Og jamen, så har jeg også strøm nok til en masse radar, den kan køre, og en electric furnace simpelthen. Så det er bare super duper. Tag lidt der mad med. Whoopty. Og vi har også fået glowstone, jamen det, altså det kører bare alt sammen, det er virkelig, virkelig, virkelig lækkert at spille Ticket lige nu. Ja, yeah, vi skal have gang i den der query der, jeg ved i hvert fald, jeg skal bruge noget af det her. Det er helt sikkert H. E. Så hvis vi skriver query, realm, ja. Og her, som I kan se, jeg skal bruge alt det her. Lad os lige tage nogle diamanter her. Hov, vi skal have flere af dem der. Nå, jeg har fire af dem, okay, fandme. Det vil sige, at jeg skal bruge to af dem, og så lave om til her. 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Yep. Der, diamantgear. Sådan der. Jeg skal også bruge noget redstone indtil nu, når jeg kommer til at tænke på det. Var det ikke redstone? De vil have mig til at... Jo, det var det. Og en, bare en normal plain. Hvad den til hed? Pickaxe. Og så har vi endda en til overs. Det er bare super duper. Her, rum, stop. Stop, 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 stop. Tak. Sådan der. Vi har også lige noget her, vi skal have lavet om. Super. Put det bare derovre. Sådan der. Whoopty. Ja, yeah. Vi er sådan set klar. Jeg skulle lige have lagt den her på plads. Ellers var jeg ikke så meget ved. Det er vildt, jeg allerede har brugt sådan 11 diamanter. Bare lige på at lave det her. Nå, det er cool nok. Vi skal lige se. De her jerngjern skal være sådan der. Så skal vi have det der der. Så skal have dem her to her. De her to her, skal vi have den her. Og whoopty, whoopty, så har vi en query endnu en gang. Jeg tænker faktisk lidt på at lave en generator for sig. jeg ved ikke, om jeg behøver selvfølgelig ikke. Jeg skal bare have en generator ved siden af den her sådan ting. Det burde du indtaget være. Jeg er faktisk ikke engang sikker på, at jeg kan nå at bygge en query, men nu får vi se. Men vi laver i hvert fald bare basic, sådan så det er sådan, jeg tror det er 10x10 eller et eller andet, så, som den graver ned. Men i hvert fald, vi skal have fat i en lille kiste. Og vi har ikke råd til at lave en mere, dammit. Jamen det kommer heller ikke til at gå så stærkt alligevel, fordi den kommer til at køre på kul, stort set. Vi skal lave en generator, fordi vi kan ikke bruge den der, den er vi jo brug jo. Hvordan fanden er det nu? Generator, generator, generator. Generator. En generator. Det er andre, og dem der, og så dem der, wow. Har jeg nok af det? Det er jeg faktisk ikke engang sikker på, jeg har. Jeg har rigtigt. Nice. Tænd. Der. Redstone har vi. Super. Let's go. 1, 2, 1, 2. Der. Og der. Uptis har vi sådan en der. Og så skal vi have noget, sådan tre her. 1, 2, 3. Uptis. En iron furnace, har vi noget cobblestone? Ja, vi havde lige lidt. Sådan der, whoopty. Normal iron. Normal iron, der har vi her. 15 stykker, det burde være rigeligt. Okay, jeg kan huske den. Jo, det er vist sådan her, den skal laves, tror jeg. Og sådan der. Pum, iron furnace. Lækkert. Og whoopty, whoopty. En generator. Og en quarry. Sådan der. Nu skal vi se, om jeg... Wow, vi skal sove nu. Vi skal sove nu. You can only sleep at night. Der er sgu da nat. Hvad fanden snakker du om? Har vi lukket? Ja, det har vi. Sådan der. Så sover vi lige. Hurtigt. Oh, jeg skal også have lavet nogle pipes. Stone pipes og sådan noget. Lad os lige prøve at se her. Hvis nu... Har jeg slet ikke noget glas? Undskyld, har jeg ikke noget glas? Nå, det var godt. Og så tænker jeg lidt på bare at lave jernrør, faktisk. Eller jern. Transport pipes hedder det jo. Whoop til. Mener det er bare sådan, man gør. Ja, 8 af dem, det burde i hvert fald at være rigeligt. Nå, hvor skal vi lægge den henne, gutter? Hvor skal vi lægge den? Skal vi ned i vandet, eller hvad?
Skal vi have den ned i vandet? Sådan. Nej. Det bliver jo næsten nødt til. Altså hvis den skal ligge sådan forholdsvis, eller sådan næsten tæt på, jo, så skal man næsten vide det. Nå, i hvert fald. Sæt den der. Så kommer man til at grave det der hul der. Det skal sgu nok blive godt. Det der kommer både vand med og sand og alt muligt. Det bliver skihamrende lækker. Så tager vi og sætter den her. Så gør vi lige sådan her. Bum. Nu er jeg godt nok meget i tvivl om det her, det bliver godt nok. Men nu får vi at se, hvad der sker. Så skal bare lige have sat den her. Altså det burde virke bare at gøre sådan her. Vi skal næsten også, jeg tror faktisk vi skal have lavet en sådan en her. For at sætte den i gang. Jeg faktisk ikke. Vi skal have nogle redstone, tror jeg. Til at gå ind på den. Det er jeg faktisk lidt i tvivl om nu. Nå, jamen nu prøver vi lige. Prøver vi lige her. Værsgo. Er der strøm i eller hvad? Nej, der er ikke gang i den overhovedet. Slet ikke. Der skal simpelthen, der skal være en redstone engine. Åh, jeg kan ikke huske, at man laver det. Shit. Men tro mig, det kommer jeg til at skulle lære. Det hele, jeg mener, din piston og sådan noget. Redstone engine, tak. Piston, wooden gear, glass. Okay, super. Jeg tror faktisk, jeg har nok til at lave en piston. Sådan der. Og så enten sådan der. Og hvad fanden er det er? Jeg kan ikke huske det. Ja, det var en jern en. Der. Og sådan en der. Så har vi en piston. Super duper. Der. Wooden gear. Det er sådan her. Så vi skal bruge to af. Det er nice, det kun er wooden gear, vi skal bruge. Der. Wooden gear glas. Hov. Wooden gear og træ. Vi havde lige tre træ. Oh, du er fandme heldig. Det kunne nok være, at jeg var blevet sindssyg, jeg skulle lave det om, men... Ah, du er sindssyg. Der, så var glas imellem. Havde jeg ikke glas? Undskyld, havde jeg ikke lige glas på mig lige før? Nå, det må jeg ikke have. Det var åbenbart. Den lå lige der, nemlig. Sådan der. Så prøver vi igen. Der. Og der. Og glas der. Mærkeligt, der skal være glas imellem der. Og så træ herop. Sådan. Og der. Bum. Skal vi lige prøve at se, hvor hurtigt det går ved at sætte den her på? Det kan jo være, vi er heldige. Jeg er heller ikke sikker på, at det der, det holder i byretten, for at være helt ærlig. Men ja, nu får vi at se. Men det er da mærkeligt, at... Hvorfor skal jeg så bruge strøm, hvis det her, det kan gøre? Og jeg prøver lige at... give gas til den der. Og det kunne godt være, at jeg lige skulle prøve at sætte mig lidt ind i tingene igen, fordi at det er ligesom om, at min sådan memory, den er helt af lort. Den gider heller ikke engang at gøre det her lort. Folken siger, jeg bliver nødt til at følge op på det, så må vi kigge på det i næste afsnit. Det er jeg sgu ked af. Kan vi ikke lige gøre sådan der? Hov, det var altså ikke meningen, du skulle gå død. Upti. Sådan der. Men ellers så er meningen, vi skal bruge noget strøm af en eller anden power source. Så regner jeg med at skulle bruge det der scrap, som jeg er ved at recycle herom. Men jeg kan lige så godt sige det med det samme, at inden alt for længe, når der er sådan en query, den er kommet op at køre, så har jeg lavet et lille system, der gør, at jeg kan få sådan en okay normal mængde af strøm lagret i en sådan en lille kompakt maskine med flere forskellige maskiner. Jeg kan sige så meget, at det indeholder en recycler, en generator og så nogle solar panel her. Og det er faktisk altså jeg synes selv, det er en rimelig billig måde at lave sådan en start ting i Tekkit Classic. Og så kan I jo så tage den eller lade være. I kan jo nok finde andre måder at gøre det på. Men jeg hygger mig lidt med at designe de her små billige maskiner. Det er skigodt. Og jeg regner lidt med at bygge den her over det her hjørne her. Måske endda simpelthen gør lidt krav på lidt større område, så der er lidt plads til det. Men nu må vi se, hvad det bliver til. Men jeg er sgu ked af, at jeg ikke lige fik det op at køre her. Men der er ikke andet for end at lave en rinse, og så få fjernet de her maskiner, og så se, hvad det bliver til. Du skal i hvert fald have tusind tak, fordi du gad at se med. Jeg håber på, at du ser med næste gang, fordi så får vi den der query der til at virke, og så giver vi den bare gas. I hvert fald, indtil næste gang, folks.